110 km/t. Nu vil der ventes første ramme Fiskerlandsby. Hun er Tuan, hvor de 39.000 indbyggere har fået skid på at være forberedt på det værste. Myndighederne har også problemer med fødevarer og nødhjælpsudstyr, ligesom militæret og kystvagten er sat ind i de sårbare områder. I august omkom næsten 100 mennesker, og 1 million blev fordrevet fra deres hjem af voldsomme oversvømmelser. Og med fra Filippinerne har vi nu danske Dennis Lindsted, som bor og arbejder på øen Cebu. Håber jeg udtaler den rigtigt, og stormen jo altså også ved ramme. Hvad er situationen hos dig lige nu? Jamen lige nu, der er det faktisk helt stille og roligt. Tidligere på dagen, der havde vi en masse slem regn og vind, men de siger, at inden for 10 timer, der skulle den begynde at ramme her i Cebu City, hvor jeg bor. Og hvordan beskytter du dig så mod det? Jamen, vi bor i en stor betonbygning. Dem, der skulle være hårdest ramt, der er rigtig mange, der bor i nogle blikskuer. Altså, det svarer lidt til en papkasse lavet af stål. Altså, det er det, vi har hørt før hernede, at de skulle flyve rundt omkring, og de skulle slå en del folk ihjel hernede. Og bliver der gjort noget for at hjælpe? Det må være de allerfattigste filippiner, så bliver der gjort noget for at hjælpe dem? Ikke som vi har lagt mærke til. Vi har set nogen, der har gået og slået søm i tagene på deres skuer, men ellers har der faktisk ikke været noget her, hvor jeg er. Men her skulle det som sagt også først ramme om 10 timer. Og hvad siger myndighederne om, hvor voldsomt det bliver der, hvor du er? Jamen, jeg har faktisk siddet på mit kontor hele dagen og kunne lige følge med, hvad vi kunne finde på internettet. Vi har ikke haft nogen muligheder for at se nyhederne i fjernsyn eller noget. Og nu er du så hjemme hos dig selv, går ud fra. Ja. Og hvad kan man på en eller anden måde forsøge at sikre vinduer og døre og så videre, eller hvad gør I? Som sagt, det eneste vi har fået, nogen sagde, at det ville blive knap så vildt, og nogen siger, at det ville blive rigtig vildt. Men vi har simpelthen ikke fået den fjerneste ting at vide om, hvad man skulle gøre for at barrikere sig overhovedet. Heller ikke fra, vi bor til leje i nogle lejlighedskomplekser, og der har ejerne ikke været at fortælle noget som helst. Så man er lidt efterladt til sig selv og sin sunde fornuft. Hvordan har du det med det? Det er en lidt surrealistisk følelse, vil jeg sige. Ja, altså, vi ved, at det rammer inden for 10 timer, så det er selvfølgelig lidt uhyggeligt. Men vi krydser lidt fingre og håber på det bedste, og så vi har en kammerat, der på en ø, der hedder Bohol. Ham har jeg snakket med for 3 timer siden, og der røg hans forbindelse på telefonen, og ham har vi ikke hørt fra siden, og det var en af de første steder, hvor det skulle ramme. Så det er i virkeligheden med en vis uro, at du sidder og venter på, hvad der kommer til at ske der, hvor I er? Ja, det har været svært, synes jeg, at finde ud af præcis, hvor hårdt den skulle ramme her i Cebu, hvor vi bor. Det vi kunne se, det var, at den skulle ramme der i Mindanao, og så fortsætte igennem Cebu senere hen. Men hvor slemt det skulle være, om øjet skulle komme direkte igennem her, det har vi ikke været helt til at finde ud af. Men du siger, at du har siddet på kontoret det meste af dagen i dag. Hvad så du så, da du skulle fra kontoret og hjem? Altså, hvordan reagerer lokalbefolkningen på den her trussel, som det jo er? Vi kørte ind forbi en busstation, og der var måske siden 10 mennesker. Der var rimelig fyldt op. Vi snakkede måske 100 mennesker, der skulle med busser væk herfra. Og så har vi hørt fra nogle andre danskere, der har været ude på en ø, hvor de ikke har kunne komme fra, fordi bådene selvfølgelig ikke kan sejle. Men ellers så, jeg synes det virker til folk, de tager det sådan lidt for stille og roligt. Men som sagt, Cebu, den plejer ikke at blive ramt. Den ligger jo lidt inde midt i det hele, og tingene plejer at stoppe, inden det kommer hertil. Så folk, de er vist ikke rigtig vant til det i det her område. Lad os håbe, at de heller ikke behøver at være så vant og blive så vant til det. Jeg håber, at I vil ride stormen nogenlunde stille og roligt ad. Og pas nu godt på jer selv, og tak skal du have, fordi du var med her. Så tak. Tak igen.